Ideen til FarmDroid stammer tilbage fra 2011, hvor min bror Jens var i marken for at skulle håndluge økologiske roer. Det var meget kedeligt at gå og håndluge de roer, så i stedet for at gøre det selv, så fik han en til at skulle lave en robot, der selv kunne, der kunne luge de her roer. FarmDroid er en virksomhed, som laver robotter til landbruget. Robotten starter med at så en afgrøde. Når den står, så ved den koordinatet på hver enkelt plante. Det vil sige, når den så skal til at rense efterfølgende, så ved den, hvor den skal rense og hvor den ikke skal rense. Samarbejdet med Teknologisk Institut har gået ud på at prøve at se på, om vi kan optimere præcisionen af robotten. Det er sådan, at jo tættere på vi er renser på afgrøden, jo større værdi har det for landmanden. Derfor så skal vi hele tiden have øje med, hvad det nyeste er, og hvordan vi kan optimere præcisionen. With sensor fusion, what we actually achieved is for the robot to be able to predict where it will be next. For example, when we are putting some rocks or we're trying to interrupt the normal position of the system, then the system can predict where it will be in the future and then can make any compensation for its trajectory. We perform sensor fusion in order to achieve up to approximately 2 centimeters of accuracy. Vi ville ikke selv have gået den vej, hvis vi ikke havde haft det her projekt her, så det giver den værdi, at vi får prøvet nogle ting af, og måske opnå en højere præcision i sidste ende, end vi ville have gjort ellers.